Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag har jeg endnu en video til jer, og det bliver en video i min serie, der hedder Top 5. Og vi skal snakke foundations. Jeg har tænkt over, hvordan jeg skulle gøre det med swatches og sådan noget, og jeg er egentlig kommet frem til, at jeg ikke vil lave swatches på foundationsne i den her video. Jeg vil i hvert fald linke til videoer, jeg har lavet, hvor jeg bruger de individuelle foundations, så I kan gå ind og tjekke ud, hvordan de ser ud på huden. I den her video vil jeg bare snakke om dem. Jeg har også tænkt mig at holde en lille pause fra den her serie, fordi jeg venter på nogle produkter, der kommer hjem fra USA, som gerne skulle komme hjem her i løbet af de næste 2-3 ugers tid. Så jeg holder lige en pause, men kommer stærkt igen, når jeg har fået testet de her produkter af, så jeg kan lave flere videoer i den her serie. Men jeg synes ellers bare, at vi skulle komme i gang og starte med at snakke lidt om den første foundation. Den første foundation, jeg har valgt at snakke om, er min L'Oréal Infallible 24 Hours Matte Foundation. Det er en foundation, der er ny her på det danske marked, eller jeg tror, den har været her i hvert fald i en lille måneds tid, måske 2 måneders tid snart. Jeg har hørt rigtig mange amerikanske YouTubere snakke om den, og i forhold til, at vi har haft den normale, altså ikke matte, udgave af den, så er det her i hvert fald en favorit af mine. Det er en foundation, som har en medium til fuld dækkeevne. Du kan altså bygge den op, og den er virkelig, virkelig pigmenteret. Det er en matte foundation. Ikke fordi at jeg vil sige, at den er super mat. Jeg synes stadig, at den har en lille smule, der skinner igennem i den. Men den går ind og laver en fuld dækning, hvor du ligesom, som sagt kan bygge den op til, hvad du har lyst til. Selvfølgelig lade lagene tørre, før du begynder at bygge den mere op, fordi ellers så begynder den at sætte sig kager, har jeg fundet af. Jeg kan rigtig godt lide at bruge den, fordi at den som sagt giver den her semi-matte finish, hvor jeg kan gå ind og give den glød med en highlighter eller en solskinspuder med lidt glimmer i også. 24 timer synes jeg ikke lige den holder. Jeg prøver altid foundations af, hvor jeg tester på dem, og så prøver jeg af, når jeg arbejder, fordi jeg sidder altså og laver ansigtsbehandlinger, hvor der er damp, og på den måde kan jeg teste, om jeg synes, at de holder til at blive udsat for, at man sveder og har det varmt. Og de siger også, at den skal være god til sportsbrug, og i forhold til, at jeg sidder i damp, så synes jeg altså ikke, at den har holdt 24 timer. Jeg kan se, at den sætter sig lidt i kager efter en 8-9 timers arbejdsdag. Men hvis man bare har en beauty blender med i tasken, så sidder den faktisk rigtig, rigtig pænt, hvis du indimellem lige duber på den. Men det er selvfølgelig kun, når jeg har været på arbejde, for ellers så sidder den her fantastisk stort set hele dagen. Jeg behøver ikke touche den op på nogen som helst måde. Jeg sætter den ikke med pudder, fordi at den faktisk går ind og reducerer den talproduktion, jeg har i min T-zone. Jeg plejer at buffe den ud med en F80, fordi det synes jeg får det pæneste resultat af, og derefter så dubber jeg med min beauty blender for at opnå endnu bedre resultat. Jeg synes ikke, at den er så god at dubbe ud med en beauty blender, da det er, at den faktisk har en meget tyk konsistens. Så en rigtig god dense børste og arbejde en cirkulær bevægelse ud i hovedet, så får du den bedste dækning med den her farve. Den ligger vist til en 140 kroner, 130-140 i Matas. Og jeg har den i farven Natural Rose. Den næste foundation, jeg vil snakke om, er en lidt dyre foundation, og det er NARS' All Day Luminous Weightless Foundation. Den her har jeg i farven Light for Deauville, tror jeg den hedder, og den kan som sagt købes i Sephora til omkring de 400 kroner. Det er en foundation, som er meget, meget tyndflydende, men samtidig har den en rigtig, rigtig høj dækkeevne, altså den er super rig på pigmentering. Man skal ikke bruge særlig meget. Jeg tror, jeg bruger 2-3 pump for at dække hele mit ansigt bare til et lag. Den er fra medium til fuld dækning, så altså du bygger den lige så langsomt op. Jeg kan rigtig godt lide den i fuld dækning, og den her, den slår lidt L'Oréal Infallible Foundation, fordi den her holder også til damp. Jeg sætter den heller ikke med en pudder, og jeg har heller ikke brug for at gå ind og touche den op med en beauty blender i løbet af dagen. Den her kan jeg både påføre med min F80 og med min beauty blender, og den ligger lige pænt med hver sin applikation. Det er selvfølgelig en lidt dyre foundation, men du får meget mere ud af den, fordi du som sagt bruger så lidt af den ad gangen. Jeg kan godt lide at bruge den, også til looks, hvor det er, jeg godt kan lide det lidt med mat, men alligevel er den ikke fuldstændig mat. Den giver en lille smule glød,
men ikke så meget som, at jeg vil faktisk kalde den Luminous, som de har kaldt den. Jeg vil sige, at man skal i hvert fald ikke være tør for at bruge den her, for jeg kan godt se, at rundt i min hårgrænse og på siden af min næse og lidt min hage, der sætter den sig rigtig grimt. Så en god fugtgivende primer under, eller en god fugtgivende dagcreme, inden du putter den på, og så en masse Fix Plus, eller deres Max Charge Water, og så skal den her nok se rigtig, rigtig pæn ud hele dagen. Den næste foundation, jeg vil snakke om, er fra Makeup Forever, og det er deres HD Foundation. Jeg havde lidt svært ved at se, om jeg overhovedet havde brug for den her foundation, men da jeg endelig fik den, så synes jeg, at den var fantastisk. Det er også en foundation, som jeg har i en lidt mørkere farve, end jeg er. Jeg har den i N20. Jeg tror, den hedder et eller andet sand, warm sand eller sådan noget. Det er også en tyk foundation, og den ligger også rigtig, rigtig pænt på huden. Har en lidt glødende finish på huden, og også rigtig, rigtig nem at tone ud, både med beauty blender og en mere dense foundation børste, altså ligesom en F80. Det er også en af de lidt dyre foundations, den ligger også til omkring de 400 kroner i Sephora. Det gør de næste to, jeg har at snakke om også. Måske skulle jeg også lave en mere drugstore version på et tidspunkt, men mere tilbage til den her foundation. Den foundation, som sagt, giver et sheen på huden. Den ligger rigtig pænt og holder også hele dagen. Jeg synes ikke, at den sætter sig decideret i kager. Hvis man får brugt for meget af den, så synes jeg godt, at den kan begynde at krakelere lidt faktisk på kinderne. Ikke noget med fine linjer, det synes jeg ikke, at den sætter sig i, men hvis man får for meget, så sætter den sig grimt. Så husk selvfølgelig at du efter med en fugt- og beauty blender. Den næste foundation, jeg har, er faktisk købt i magasin, og den koster også 400 kroner, og det er Giorgio Luminous Silk Foundation. Jeg vil faktisk ikke anbefale den til en fedtet hud. Jeg har en klassisk kombineret hud, hvor jeg fedter min T-zone og er sart til top mine kinder. Den ligger rigtig pænt, men man skal altså have en matterende primer under, for ellers så går den ind og falder af min næse, falder af på min hage og falder af i min pande. Så hvis du er super fedtet, så hold dig langt væk fra den. Du kan selvfølgelig prøve en lille tester på den, men jeg vil sige hold dig langt væk fra den. Grunden til, at jeg er glad for den her, er fordi, at hvis jeg bruger en matterende primer under, så får jeg den her rigtig flotte dewy glød til min hud, som det er, jeg vil ønske, at jeg kunne have hver dag. Altså, naturligt, ikke? Dækningsmæssigt, altså pigmentering og sådan noget, der er den en let dækning, synes jeg. Man kan godt bygge den op til en medium dækning, men fuld dækning synes jeg ikke, den kan få. Men også en super, super lækker foundation, som også både kan bruges med beauty blender og med en foundation børste. Den sidste foundation, jeg har snakket om, er min Estée Lauder Double Wear. Og den her er perfekt til en klassisk kombineret til fedtet hud. Den sidder fast. Den er en lidt tykkere konsistens. Ikke fordi den er tyk, men den er tykt flydende. Det er en foundation, som jeg er blevet rigtig glad for at have i min samling. Jeg tror snart, jeg er halvvejs, fordi man skal altså bruge en lille smule mere. Den er medium til fuld dækning, og jeg synes faktisk, at den bliver påført bedst med en beauty blender, fordi jeg kan få den presset ind i huden, i stedet for at arbejde med cirkulær bevægelse ind i huden. Jeg har den i farven N2 kunne, tror jeg det hedder. Den her holder hele dagen, og det er ikke løgn, den holder hele dagen. Den holder til damp, den holder til, at hvis jeg løber mig en tur, den holder til alt. Der er også SPF i, så jeg har faktisk også haft den på, hvis jeg har siddet uden for at spise frokost, og det synes jeg er super, super lækkert. Jeg har ikke så meget andet at sige om den her foundation, end at det nok er min favorit foundation af dem alle sammen. Sammen med NARS. Overalt en super, super lækker foundation, som jeg kun kan anbefale til folk, som har en fedtet hudtype. De her to. Go girl if you got oily skin. I'm just saying. Det var så alt, jeg havde for den her video. Jeg ved godt, den var lidt kort, og måske ikke så omfattende. Jeg synes ikke, der er så meget at sige om foundations. Jeg vil bare gerne vise jer, hvad jeg synes er godt til min hudtype. Så I måske, hvis jeg er med klassisk kombineret hud derude, også havde lyst til at finde noget, der passede til jer. Jeg har ikke så meget at sige, end at jeg synes, at I skal like, subscribe og kommentere på min kanal. Det vil i hvert fald gøre mig rigtig glad. Og så ses vi i min næste video. Hej hej!